tænke, jeg engang troede, man blev lykkelig, hvis bare der var penge nok. Livet er så kort, og lykken er flygtig. Det handler om at nå til tops. Når vi talte, var det mest om mig. Jeg glemte helt at spørge ind til dig, så du fik nok at sende mig videre på min egen vej. Hvorfor går vi rundt og tror det så vigtigt? Lav den million, du kan få masser af succes. Hvad det er værd, hvis ikke du deler det med nogen? En du kan stole på, en der ser ro på, en der vil have dig som du er, om du er fattig røv eller millionær.